Et universitetshospital er et sted, hvor man får ny viden om, hvorfor folk bliver psykisk syge, og hvordan man behandler dem bedst. Det er også et sted, hvor vi sørger for, at den viden den bliver overbragt til personalet, så de bliver dygtige og kompetente. Og endelig så er det et sted, hvor man også er i stand til at behandle de allersværest syge, psykisk syge. Så det er den kombination af, at man både skaber viden, man formidler viden, og man anvender viden. Det er det, der gemmer sig i benævnelsen et universitetshospital. Målet er selvfølgelig, at vi skal kunne give bedre behandling til de psykisk syge. For at komme i nærheden af det mål, så skal vi vide mere om, hvorfor folk bliver syge. Så det er den særlige opgave, der er for Universitetshospitalet, at forske og uddanne og behandle de sværest syge. Det er nødvendigt at have en frontløber. Nej, det her det er ikke kun for Aarhus borgere. Det her det er for psykisk syge i hele regionen, uanset hvor man bor henne. Det er det, der er målet. Det skal være til glæde for regionspsykiatrier og for psykisk syge, uanset bopæl. Det er nødvendigt at udvikle sig, hvis man vil være bedre, og det er jo i virkeligheden vores mål, at vi kan give bedre kvalitet til de psykisk syge, også dem, der er allersværest syge. Så det er ambitionen derfor i en styrkelse af den psykiatriske del af Aarhus Universitetshospital.